engageret hjemmepublikum lige nu. Og et meget, meget cool KF Kolding København-hold. Det er formentlig noget anderledes glad, Jeppe Larsen. Du scorer et af de mål, som blev afgørende. Hvordan er det at komme ind som sådan en helt ung fyr der, og så score, og så få sådan en stor rolle i sådan en kamp? Altså, det er helt sikkert noget af det fedeste, man kan prøve. Det er jo noget, man går og drømmer om, helt sikkert. Men hvad tænker du, da du får chancen derude? Altså, bliver du lidt nervøs for, skal jeg nu også gå på den? Fordi du fik en chance før os, der valgte du at spille ind til Bjørnshavn. Altså, det jeg tænker på, det er i hvert fald bare, at jeg skal hoppe så langt ind over som muligt, og så må jeg stole på, at jeg kan score. Jeg tænker ikke så meget om, at jeg brænder eller noget. Og hvis du lige skal se på chancerne nu får I 2 point. I hentet 1 point sidst mod GOG. Nu begynder det, at kan sige, I kan da i hvert fald få øje på semifinalen derude, eller hvad? Ja, altså, vi skal i hvert fald vinde alle resten af vores kampe. Det er i hvert fald nødt til for at komme videre. Tak skal du have. Selv tak. Det er overblik, det der. 2 store profiler. Ude til Jeppe Larsen. Skal den unge mand stå for presset? Det gør han! 20 år, Jeppe Larsen. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.